Realismen begyndte at gro i starten af 1840'erne og blev en generel periode i 1870 efter romantikken. Romantikken handlede meget om det stille og rolige liv, Hvor realismen betegner den realistiske del af livet. I realismen var det slut med eventyr, hvor forfatteren så begyndte at se væk fra de fantasifulde historier, og en af dem var Georg Brandes, som vi vil høre mere om her. Georg Brandes synes, at romantikken og den måde, det blev beskrevet på, skulle ændres. Derfor valgte Georg Brandes den 3. november 1871 at lave sin første forelæsning på Københavns Universitet. Mine damer og herrer, i det 18. århundredes europæiske litteratur ser vi en bevægelse væk fra romantikkens idealisme og ind i en ny tidsalder, hvor litteraturen retter sig blik mod virkeligheden. Romantikken med dens fokus på følelser, natur og fysik var præget af eskapisme og undgik at konfrontere samfundets reelle problemer. Jeg har længe argumenteret for, at litteraturen må sætte problemer under debat. Med det moderne gennembrud skal forfatterne tage fat på emner som køn, religion og politik. Litteraturen skal være en kraft, der driver samfundet, ikke en flugt fra virkeligheden. Herman Bang var en dansk forfatter, som skrev mere om det realistiske del af verden. Da Herman Bang var 6 år, flyttede hans familie til Horsens, hvor hans far blev præst. I 1871 døde hans mor af tuberkulose. Heldigvis nåede hun at lære ham at elske litteratur og teateret. I 1879 udkom værket Realisme og realister af Herman Bang, hvor i bogen han skrev: "Kunsten skal ikke vise os noget smukkere end virkeligheden, men den skal vise os virkeligheden, som den er, smuk eller hæslig." Naturalismen var en del af det moderne gennembrud fra 1870 til 1900-tallet. Naturalismen satte fokus på fremstilling i både kunst og litteratur, hvor de også satte sig imod kirkens idé om livet efter døden. I naturalismen forsøgte man at skabe virkelighedsnær og samfundsorienteret dækning for at læseren skulle tage stilling. Det gjorde man for, at man ikke skulle opdrage noget og få dem til at gengive virkeligheden objektivt. Sædelighedsstrejken var en debat om kvinder, ligestilling og seksualitet. Den varede fra 1983 til 1987. Debatten var lang, men der kom ikke rigtig nogen fast resultat på det. Kunstnere, forfattere og kvindesagsforkæmpere var også dem, der førte diskussionen. Derfor gik det også mange år før, at der skete lovændringer og syn på seksualitet og ligestilling. Men man var stadig lidt tilbageholdende med at snakke højt om det i det starten af det 20. århundrede. Dette maleri er blevet malet af Erik Henningsen i 1892 og hedder Sat ud. I billedet kan man se en lille familie, nogle huse og en politibetjent i højre hjørne. Der bliver sat meget fokus på de 2 kvinder og den lille pige, der står midt og forrest i billedet. Familien bliver smidt ud af deres lejlighed, som er en af de ting, Erik gerne vil have sat fokus på, der også kan kendes som realistisk hverdagsliv i det moderne gennembrud. Erik har før og efter lavet andre malerier om det realistiske hverdagsliv.